Det er blevet 2. december, og dermed er vi klar til dag 2 af Os Profits julekalenderquiz, som vi kører i samarbejde med spilselskabet Come On, der lige har fået licens til at udbyde spil i Danmark, og de kører i øjeblikket med en lækker bonus, 1000 kroner for 1000 kroner på din konto, når du opretter dig som kunde. Her i vores quiz, der har de været generøse nok til at uddele 3 gavekort dagligt fra den 1. december og frem til den 24. december. Vinderen af dagens quiz modtager 300 kroner indsat på sin spilkonto. Nummer 2 får 200 kroner, og nummer 3 får 100 kroner indsat på sin spilkonto. Så har du ikke spilkonto allerede hos dem, så er det altså bare med at oprette dig, og så sørg for at vinde vores quiz, så får du altså gratis monetas at spille for. Og lad os det med fyrløs med quizzen her til den 2. december. Preston, de møder i aften West Bromwich i The Championship. Hvad er Prestons øgenavn? Så er der også mandagskamp i Bundesligaen. Mainz, de spiller i aften hjemme mod Eintracht Frankfurt. Hvor mange tilskuere er der plads til på Opel Arena i Mainz? Den kan du lige tykke lidt på. Og så fyrer vi videre med et spørgsmål angående Frankfurt. Hos Eintracht er David Abraham noteret som anfører og Hasebe som viceanfører. Hvem af de to spillere kom først til klubben? Spørgsmål 4. Cagliari, de spiller i aften hjemmekamp mod Sampdoria. Hvornår vandt Cagliari titlen i Serie A, altså mesterskabet i den bedste italienske række? Og sidst men ikke mindst, nu er vi ved den kamp. Tip det korrekte resultat, slutresultat mellem Cagliari og Sampdoria. Når du er klar med dine svar på de 5 spørgsmål, så sender du dem i en mail til info@otroprofil.dk, og lige så snart vi har fundet ud af, hvem der har vundet dagens quiz, så hører parterne fra os. Vi glæder os til at se dig igen i morgen, når vi er nået frem til 3. december.